Alex, først og fremmest velkommen til København og velkommen til FC København. Din første, godt nok uofficiel, men debut for FC København, hvordan føles det? Ja, tak, og bare stolt. Stolt af at spille for den her klub. Hvorfor skulle du være i København nu? Jeg tror bare, det er det rigtige tidspunkt at skifte tilbage til den største klub i Skandinavien og få lidt stabilitet for mig og min familie. Bare gerne med i det eventyr. Nu er du så dumpet ned i en preseason, hvor der lige om lidt venter en Superliga-start og en meget, meget vigtig kamp. Du kommer nok ikke til at stå City-kampen, men hvordan oplever du hele den her situation? Når du spiller for FCK, så jeg tror, du er aldrig garanteret, at du kommer til at spille. Men jeg vil bare hjælpe holdet så meget, som jeg kan, og jeg vil gerne hjælpe Camille til at spille så godt som muligt med at presse ham til træning. Og så tror jeg også, jeg kan lære nogle ting fra ham, fordi han er sindssygt dygtig. Du kommer også i en situation, hvor anden keeper er skadet, og første keeper rejser til sommer. Er du kommet til som den kommende første keeper, eller er du kommet til for at tage kampen op med Theo, eller hvad er du bragt ind for? Gør mit bedste. Så se, hvor mange kampe jeg får lov til at spille. Forhåbentlig kommer jeg til at spille mange kampe for FCK, men altså, som jeg siger, jeg kommer til at gøre mit bedste for klubben, for min holdkammerat, for træneren. Så må vi se, hvor mange kampe jeg får. Og kampen i dag, det er jo to lidt blandede trupper, men det er stadig derby. Hvordan oplever du det? Keder, at vi tabte kampen. Jeg synes, at vi spiller okay. Mange nye spillere, og altså, jeg har aldrig spillet sammen med nogle af de her spillere, så jeg skulle lige vende mig til det, men det gik okay, men vi kan selvfølgelig forbedre os, og selvfølgelig en kamp, som vi vil vinde, men forhåbentlig vinder vi næste kamp mod det. Tak skal du have. Tak. Programmet præsenteres i samarbejde med Pro Treatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.